det ikke noget. Og man synes, det er lidt tjekke for gøjt. Det er ikke. Det virker meget for tid, så for meget i maven. Hvad spiller med i? Det er nogle gode lag. Du, meget spil med bolden, der bliver sådan. Hvad siger du? Jeg har det ikke. Det er Tim. Nå ja, jeg kan. Hvem er Tim? Ja! Du kan ikke komme hjem. Efter mig. Jeg synes, det er også sådan. Jeg er ikke færdig mod den bilkamera. Så hvor fanden er det? Det er meget sjovt her. Lulalej. Det skulle du bruge, hvis du er til at købe mennesker. Ej, jeg bruger den før med det her. Jeg synes, det er så rigtig meget sjovt. Det var ikke så meget sjovt. Skal vi fare til Steffens hus? Ja, det er sjovt, ikke meget. Fanden med lys, var? Hvorfor holder der et bil der? Nu er der lys igen. Jo. Nej. Labbardo. En papegøje fra Amerika. Min far er papegøje fra Afghanistan. Der er nogen, der tisser. Der er tryk på, mand. Steffen, styr på. Fortæl mig om det. Du har fået fregnet. Ved du hvad? Det har jeg hele tiden haft, og det er ikke noget, du skal stå og sige til mig. Jeg har faktisk også fregner på tis, mand. Ej, Bobo, det er vorter. Jo, for det har jeg fuldstændig glemt, du. Du var så med. Det ved jeg ikke. Det er så gammelt. Det er egentlig kirken i stik på film. Jeg siger, det er en vampyr. Sidder du på optager? Sidder du? Nej, Bobo. Man kan altid gå i den kirken om natten. Døren står også åben. Ja. Da vi var på natløb nede i Råklubben, da vi skulle have løbet de der nogle 20 kilometer, ikke? Det skulle da også være King. Ja, men der satte... Hvad? Nej. Klubben i... Der satte vi os derinde og ventede, for det var fandme koldt, da det begyndte at regne. Nej. Måske. Jeg bliver lige i ruiner, fordi der var lidt varmere. Hvor fanden filmer den anden, der lys, så filmer du ikke noget. Filmer jeg. Hey, der slukkede en lygte. Fuck, det er fordi de kommer. Det er fordi, jeg bliver Er der nogen med hvide bukser? Er det Hanne? Er der nogen med blå? Er det Hanne? Er det Claus? Hvis der er nogen med sorte, så er det nu. Svartskov. Ja, har du prøvet det creme der, man bruger i ansigtet for Vichy? Normandam hedder det. Jo, jeg bruger Normandam fra Vichy. Altså vildt klumpet noget, der kommer, når man sidder og hygger sig. Det er sgu da ikke Normandam, det er når man spærrer ham. Så kan man måske hælde lidt bære nu. For helvede. Det spritter, det her. Kan man gå ind her? Nej, det er noget. Antigøsaften. Høj, den åbner sig selv efter Steffen. Gå med. Er du godt? Det slår jeg. Ej, jeg havde fandme med næsten. Jeg fik tynge mig. Du er fedt. Hvis der bor nogen her. Er der nogen? Så kommer der bare 100. Det er Hanne. You talking to me? Hvor er det der på det? Jeg lukker efter os. Jeg har god plan. Slotkovic. Det er... Bobo, du er ham der den tykke. Bobo, hvorfor er jeg? Bobo, det er sgu da dig, der er sted her. Jeg skal gerne prøve at køre på det, så skal se det, hvad jeg ved. Det er russestand. Det er John Benning, han er russe. Jeg skulle da... Så er jeg Egon. Så skal jeg skal gå for os. Ja. Så du har den fede, Bobo. Nej, jeg har... Du er Kjeld, og så er det... Ja, hvorfor det? Nu skal du lave den en gang. Jeg skulle da... Ja, det er mig, der er Benny, så for Bobo, han er den fede her. Egon, altså. Egon Benning, så er langt. Hey, er det løs? Vi skal lige have fællesspillet. Den er der. Har du vrikket om? Skal jeg bære dig tilbage? Nej, det skal den fede nok. Egon, er du så klar igen, Egon? Hvor er du styg, Bobo.
her igen, ikke? Altså, sko på alle. Steffen han frøs for tjerne, så han smed skoene. Benny, hvorfor står du heroppe så? Hvor man holdt din kæft, bare. Jeg hedder altså, hvad hedder Lagt den her på rammer ved. Hvad hedder han den anden? Køber mig til Almaché. Hvad hedder han? Slatko. Benny Kjeld. Mit navn er Slatko Himo Rammer ved. Det bliver kraftigt, når vi hører noget musik i stedet for. Det glæder mig på. Nej, du skal ikke synge med pølse. Hvorfor den lort, der siger jeg? Det er jo heller ikke den. Sluk for det. Hvor du skal synge Slatko Himo Rammer ved. Du skal gætte til med Bono. Der er noget, man det skal nå. Mit navn er Slatko Himo Rammer ved. Køber mig til Almaché. Den har jeg på min mobil. Ja, det er denne 5G-bil.